Jeg stemmer her, hvor vi får countdown 5 sekunder tilbage, inden vi går i gang med den her semifinal her ved Gamers by Night nummer 1, arrangeret Viborg e-sport. Naturligvis, I kender vores sponsorer Logitech og Play Games. Her, hvor vi får vores loading screen her på Daybreak, og ja. Det er to Grandmaster spillere, begge to semi-top, lige ude omkring de top 50, vil jeg tro. Så hvad tror du, vi kan forvente os af den her kamp her? Tror du, vi ser noget cheesy build, eller tror du, det bliver meget macro-heavy? Jeg tror, at vi kommer til at se en meget, meget macro-heavy stil ud af det. PVZ'en, den har ændret sit, i hvert fald sit, sit startgame, vil jeg sige. Jeg synes, at der er mange nye varieteter, som man kan vise i sin, i hvert fald som sin, som Protoss, hvor vi simpelthen har fået den her mothership core, som tillader, at Protoss kan være en smule mere aggressiv på søg. Lige præcis, og lad os lige få introduceret vores spillere her i... den her. I det venstre hjørne har vi altså den orange søgspiller Tomikus fra Tjekkiet her. Spawner altså i det venstre hjørne. I top højre hjørne har vi ingen anden end Adominus, den lille Protoss her fra Israel. Og hvilken kamp vi får fat i nu her. Kigge på production tab'en, så er det jo fuldstændig standard fra begge spillere her. Det ser meget standard ud. Det er også begrænset, hvad du kan gøre her fra start af. Du kunne gå direkte efter en 6-pool og bygge din pool, spawning pool, efter du ikke har lavet nogen drones, men det var heller ikke, altså det ville vi kunne spotte med det samme, og der er selvfølgelig bygget drones. Så, ingen overraskelse, da vi får en rigtig tidlig gateway at se, til gengæld fra Adonimus her, smider sin gateway ned på 12. Det lader til, at Donnemus han ønsker at køre et safe build, fordi at han måske er lidt usikker på, hvordan at Atomicus han spiller den. Så faktisk så det kan godt. Altså det spiller det meget standard start, men det ligner lidt et 5 gate, eventuelt et 4 gate rush, fordi vi ser gateway gå ned på 15 eller på 12. Og der kommer også en scout nu måske, eller ej, ikke lige mere, men vi ser højst sandsynligt en cybernetic score går ned. Vi har simpelthen der faldt på 14. Det er alt sammen starten på en 4-gate rush. Det vil ikke undre mig meget, hvis vi ser tre ekstra gates blive tilføjet på cirka halvvejs igennem warpgate-researchen her. Jeg tror simpelthen bare, at han er ved at sætte sit defense op til at starte med nu her, og så får vi... Og så får vi skulle meget gerne se en expand nu her snart. Jeg har i hvert fald allerede en expand under produktion for Tomikus her, som Zerg nede i venstre. Det er naturligvis utrolig vigtigt for Zerg-spillerne at få deres expand ud så hurtigt som muligt. Og prøv at se den celler her fra... At Donnemus med det skin her, det er så fantastisk. Det er et rigtig flot skin i hvert fald. Det får i hvert fald de her sellers til at se en smule anderledes ud. Nu bliver det også spændende at se, hvad Tomikus hvordan han reagerer, eftersom han ser, at det ikke er den traditionelle forward fast expand, som vi kalder det. Men det simpelthen bare har været en ganske mild åbner, og han er altså ved at samle. Rigtig interessant, undskyld jeg afbryder her, men rigtig interessant probe, som Adonimus sender herhen i hjørnet. Hvad han bruger den til, det ved jeg ikke helt. Jeg ved, om vi skal få lov til at se noget Proxy Stargate. Eller at han simpelthen vil tage den hele vejen over. Og så kunne sådan skrive lige, what the fuck. Han var nok lidt overrasket over, at han mistede sin Overlord over i... Skal jeg lige se, hvordan... Ja, Ember Stalker. Den var lige der. Ja, den gik altså ned. Det er klart, man er her. Man kan rigtig stikke af i det hjørne her. Og det gør han altså en supply block, det er det, han skriver what the fuck til. Og han mistede altså en overlord med, hvis den Stalker havde valgt, der comes from the shadows. Ja, Atomicus, han finder proben, der gemmer sig op i hjørnet. Og det gør, den bliver altså surrounded. Lige taget ned. Nu rykker han altså... Hvor skal han... Bliver hans circlings fanget, og de får ikke lov til at se det, de skal. Det tager faktisk ikke engang shield HP væk fra
nogle af de to angrebsunits her. Faktisk måske en lille smule pressure, der kommer fra Adonimus nu. Vi har altså også Mothership Corn afsted. Vi har en probe med til reinforcements eventuelt. Kun i hvert fald, at vi har to queens ude. Det er ikke nok til at stoppe det her lille angreb i hvert fald. Og nu kommer de også, de to pylons, ned. Og har han nok til en callback? Det har han i hvert fald. Og nu får han så lov til at se Mothership Corn. Her hvor queenen, begge queens faktisk, hvor var de altså næsten er creepende. De er allerede creepende. Prøv at se det warpin her. Det er simpelthen så flot lavet det her af Adonimus. Blokker simpelthen også bruger sin probe som en slags ekstra mand i fronten på det. Og nu bliver det spændende at se, hvordan Zerg-spilleren han reagerer. Ja, jeg tror ikke lige, han havde regnet med at komme under sådan noget pressure, efter han så det scout, han fik at se. Fordi han kan jo sådan set blive ved med at warp ind her. Adonimus. Og nu kommer der for to. Mange gates har han. Han har 4 gates, det var det, jeg sagde jo. Se, 4 gate pressure. Ja. Jeg bøjer mig i støvet for din... For din fantastiske visdom her. Og det lader ikke til, at han står simpelthen bare og kigger på den. Og så kommer cirklingsene rundt om, men de bliver mødt af en mur. En wall her. Det bliver sindssygt rigtig. Der er sådan set kun en sentry hjemme til at forsvare det her. Og han er klar to i hvert fald til at warp. Er i hvert fald 3 nu. Skal der i hvert fald snart warpe sådan nogle stalkers. Får lige smidt forsvild ned der for at spare den midterste warpgate her. Noget dens virkelig HP, hele shieldet er taget fra, og det skal lige have noget tid til at regenerate. Og den her tid, som Tomikus han har fået, det har altså givet ham tid nok til at få sin Queen Seer spread hans lava, så hans circlings og hans spinecrawler er kommet i position. Og det er Mothership Core, der begynder at gå under svær beskydning her, hvor de her queens er fuldstændig fanget af creep, de dør ned nu. Rigtig god forsvild, og så kommer Cirklings bagfra. Cirklings kommer ind bagfra, de her queens skal måske lige overleve her. De fik lige lidt mere HP. Men nej, de bliver så taget ned, og de her Cirklings kan ingenting gøre mod disse... mod disse sætter til ikke i denne situation. Der er det... Og 32 Cirklings ser vi simpelthen. Og Spire bliver også lavet. Ja, vi har Spire-produktion her. Vi har også endnu et hatchery. Herhenne. Og expansion op i, til venstre her. Det er sjovt, hvorfor Adonimus han er ikke... Så mange cirklings bliver produceret lige nu. Jeg er altså ikke sikker på, at cirklings er svaret på det, der kommer fra Adonimus lige nu. Kan I være... Han er også ved at lave et... Han er ved at råbe nogle templars ind for nogle archons. Ja, de bliver lavet om til archons nu. 8 mutalisks har vi på vej. 3 spinecrawlers. Han ved, at der kommer til at ske noget... Han er slet ikke i tvivl om, at det er skubt på, men det kommer altså nu. Og spørgsmålet er, om Adonimus vil prøve at gå fuldstændig overlimp den her nu. Se, hvor mange spinecrawlers der er i produktionen nu. Ja, for de der spinecrawlers fik man det samme, inden de begynder. Der er 4 og de spinecrawlers, de popper altså nu. Så bliver drones altså pullet over til hans tredje. Der kommer lige sådan cirka 1 million cirklings ind bagfra her. Og det var en skam, at han ikke lige fik lagt sin... Sin warp time ned, fordi det kunne simpelthen have stoppet meget af de her musical skade, men... Ja, hele Adonimus' her, den bliver altså fjernet der. Rigtig... Han har ingen penge lige nu. Adonimus, han har ikke råd til at warp ind til at forsvare sin egen base. Han nu. Er overhovedet ikke klar til at håndtere de her mutalisks, som er på vej på hans base. Lige præcis. Han har en lille bitte håndfuld stalkers op på sin base, men det er slet ikke nok. Prøv at se de mutalisks her, det... Og lidt failet all in, han lavede her, Adonimus. Han er simpelthen for langsom, og det er det, der kommer til at koste ham gamevis. GG, du skal gerne komme inden for de næste minut i hvert fald. Han kan ikke holde det her, fordi at Tomikus, han kan gå tilbage, og så... og det er også det, han gør. Ser det ud til, han vil ikke... Ser ikke ud til, at han har lyst til at engage helt endnu? Han er måske lidt i tvivl om Blink, den er ved at være klar, fordi at... De her Blinkstalkers, det her det giver ham så svaret på det, at de er ikke klar. Men selvfølgelig ved han jo også, at der er Templars ude. Han kan også se, at der bliver Chroma Booster på Twilight Council nu. Han ved godt, at Blink de er slet ikke klar, tæt på at være færdig nu. Han det får det nu. Alt den information, han skal bruge. Hvis vi kigger på units killed, så er
Han er altså faktisk ikke engang i front lige nu. Adonimus har altså dræbt 78 units, mens Tomikus er altså helt nede på 40. Til gengæld er Workers Killed altså i klar for værre til Tomikus, altså dræbt 17 mod Adonimus' kun 3. Det er altså ødelagt hans økonomi væsentligt. Det har, og nu ser vi i hvert fald også, at der kommer 9 Musilisks ud, og flying attack, det er vi at blive researchet nu her. Der er ingen tvivl om, at Tomikus gerne vil forsøge at bruge den Musilisk her, til virkelig at gøre det af med Adonimus, men spørgsmålet er, om det er måske lidt for sent, fordi der er altså mange stalkers på vej, og de er i gang med at blive upgradet nu. Men ground level, det er lidt sen upgrade, den er først færdig nu. Lige om lidt her. Det er en meget, meget sen, og der kommer Blinket Nade. Her og Templar Archives, de bliver altså contaminated her. Det vil sige, at Psionic Storm, den bliver ikke researched lige i forløbet. Ja, i hvert fald også noget, som vi så meget af det her Contaminate. Det er også meget, som blev brugt i... Og de her probes her. Og nu bliver hele probe-line, der bliver simpelthen... Den forsvinder simpelthen. Og hvis vi kigger på units-tappen. Altså 21 probes mod de 27 drones, som Tomikus altså har lige nu. Det er simpelthen ikke nok. Og hvis vi også ser på income-tappen, han er 4 gange... mineraler. Han får 4 gange så mange mineraler. 20 harvestes mod 67. Det er... Men prøv lige at se de her Mutalisks her. Flyver altså på tværs gennem mappen, mens Adonimus vælger at sende en masse af sine stalkers. Nej, han bliver altså fanget på en parkerte ben, men han får alligevel skadet og taget en del af de her Mutalisks skud med hjælp fra sine Archons her. Nu... Han er simpelthen over det hele, Tomikus. Så det sidste desperate forsøg for Adonimus for de der circlings. Der skal nogle flere celler til, fordi de her circlings kompileret med Mutalisken, de er ligesom noget nær det perfekte counter til det, som Adonimus har lige nu. Ja, han miner slet ikke. 10 workers. Og kommer GG en vist. Mutalisken. Ja, den kan ikke være ret langt væk, den GG. Og der kommer den første map, går altså til Tomikus. Vores eneste circuit-spiller tilbage i turneringen, altså foran 1-0 i denne her serie mod Adonimus semifinalen med Gamers by Night. En noget skuffet start på serien, må vi sige. Måske mere erfaren, end de begge to er så sammen med hensyn til streaming af StarCraft. Jeg tror i hvert fald, at TNT Master, han har været med siden... Siden tidernes morgen kan vi vist godt, uden at lyde alt for selvsikker. Ja, det er en ret så stor shoutout til ham. Lad os få interesseret vores spillere i det sydøstlige, ja, sydvestlige hedder det jo så. I øjne har vi altså UCAP Adonimus som den lille Protoss, altså bagud 1-0 i map, så giv ham jeres support. Han er altså bagud 1-0, og han har brug for det, mens vi er oppe i de højre hjørne. Nej, altså Tomikus, der er så op i et nødvendig maps, den her fantastisk dygtige circuit-spiller, som virkelig holdt det 5-gate, eller 4-gate rush nede til perfektion. Man kan også sige, at hans forsvar, at Donovan, han var desværre for langsom. Han var alt for langsom, det er fuldstændig korrekt. Han stod, og han havde tiden til at gøre det, men desværre så... Så missede han sit vindue, og jeg tror også, det ærger ham lidt, fordi at havde han taget sine folk ind, dengang at de stod klar, så tror jeg faktisk, at situationen havde været lidt anderledes, og at han stod bedre til midgame. Men sådan er det jo. Man kan ikke vinde hver gang. Nej, så, det er Adonimus i hvert fald et løbende bevis på. Han har ellers kørt fuldstændig nådesløs igennem hele turneringen, ikke tabt et eneste map, så vidt jeg husker. Det er godt, jeg tror, han tabte et mod Philo, men det er svært ikke at tabe et map mod Philo. Jeg håber, vi ser en rigtig, rigtig tidlig expansion for Tomikus her. Ser den faktisk også. Jeg tror, at Donimus, han vil også expande. Ja, han er i hvert fald, ja, han vil noget expande. Han er rigtig tidlig fast expand her for Protoss. Kan måske også godt være, at det var det, som bragte ham for meget ud af balance, at han har, at han simpelthen kørte det forkerte build order i forhold til, hvad han ville.
Ja, men der er jo ingen tvivl om, at han ville gerne have, han ville gerne lave et cheese, han ville gerne lave det der 5-gate rush, eller 4-gate rush. Desværre for ham, så mister han lidt sin, sit vindue ved at bruge for mange penge på den Nexus der. Det kunne ikke være mere enig. Tommy Cruise, han, han får altså lov til at se, alting. At det er en, at det er Nexus først, og Force bliver bygget inde i main. Det er selvfølgelig også en alternativ måde at gøre på det. Jamen, hvis han kan holde det væk fra den her Overlords synsvinkel, så kan det måske komme som lidt af en overraskelse. En, det som jeg tænker, det er, at hvis han, hvis han stiller det op på den her måde, som han gør, med at han stiller sin gateway, han stiller sin cybernetics core ved siden af, så er det potentielt farligt at stille på den her måde, fordi at de altså ser, at Roaches, det er et... Jeg er gerne lidt foretrukken på, på netop det her map. Det har jeg set, set til, til tider, at, at Zergs de foretrækker deres, deres Roaches på, på, på Neoplanet S. Ja, Roaches det er i den grad et fantastisk, en fantastisk unit at vælge på det map her. I bunden på det, så ser vi altså Adonimus med en fuldstændig standard, intet overraskende Warlord her. For altså lagt sin... Cybernetics Core, faktisk en gateway, han får lagt den Photon Cannon. Et problem er bare, at når du waller af med en Cybernetics Core, den må helst ikke gå ned. Den er meget vigtig, især i tidligere, tidligere dele af kampen her. Det er netop også det, at der, der, bliver, der bliver faktisk for ham, at han skal simpelthen have scout. Han skal have scout på den rigtige måde, for ikke at blive overrasket af det her, det her roach push. Som, som kunne komme. Men faktisk så ser vi en banelingsnest blive produceret lige nu for, for vores Zerg-spillere her. Der er ingen, så vidt jeg kan se, og hvis jeg kan se heroppe, der er altså ikke nogen, der er ikke nogen Roach den på vej. Der er ikke noget på vej, nej. Jamen, der er simpelthen der er Roach Warren hedder det selvfølgelig. Der er en Stargate på vej fra Adonimus, så det ser ud som om, at han, han gerne vil lave noget, måske noget Oracle play. Det er virkelig ikke at se så meget i den her turnering indtil videre. En ting, der vil være rigtig spændende at se, det er, hvis, hvis Adonimus vælger at gå fuld i Skytoss, så er han faktisk fantastisk godt counteret til, hvad, hvad Tommy Kuss har planer om lige nu. Han har bare sin cirklings med speed, han har, han har lavet nogle banelings. Han er ved at gøre klar til et bust. Han har lavet Oracle'en her. Lidt måske akavet rally point. Måske ikke der, jeg ville have sat den, fordi... Lige snart der kommer nogle cirklings her foran og prøver at angribe, så ser de den altså, hvis han, hvis han timer det rigtigt. Der bliver simpelthen lavet 24 mere. Og nu som jeg kunne så virkelig glad for cirklings lige nu. Og oh, der er kommer... så mange banelings. vi kommer, vi får lov til at se post. Og det var lige det, vi snakkede om før, den cybernetics core må ikke gå ned. Og det er der meget stor mulighed for, at der sker nu, fordi at... Og Adonimus, han har sådan set ingen units ude. Han har ingen units ude, han har én stalker. Og så ser han banelings, og nu skal han virkelig focus fire, og nu skal der virkelig... Og den overlever i første omgang, han overlever, han ville, han ville have pylon ned for at stoppe det hele. Det ser slet ikke godt ud for Adonimus lige nu, det her. Det ser slet ikke godt ud. De ryger bare ind, Sporecrawlers bliver rykket ned for, som forsvarer. Jeg tror altså, det bliver kaldt GG inden for meget kort tid. Det virker sådan, at man kunne bare ville have det her overstået her. En lille smule cheesy build. Han laver her, det virker ikke som om, at vi går fuld makro alligevel, som det så ud til at starte med. Det så desværre ikke sådan ud, at han... Han pumper simpelthen bare units ud for at afslutte kampen med det samme. Der ryger Nexus. Og nu tager han simpelthen ned til en anden. Den her Planetary Nexus, den... Hvis han i sidste ende forholdt det her af, så ser det altså rigtig, rigtig svært ud for ham alligevel, fordi han vil være så meget bagud rent økonomisk. Han vil være rigtig, rigtig meget bagud. Men overraskende nok, så har han vanvittigt mange minerals sammenlignet med, med det, hvad han burde have. Og lige wallpet nogle units ind, tror jeg. Jeg kommer til de næste banelings. Men hvor skal oracles ned hen? Og banelings, de går direkte efter pylonen, som går ned fuldstændig med det samme, instant. Og nu er de simpelthen i mineral line. Endnu en gang her. Og Adonimus er simpelthen nede på en base, som ikke engang miner. Det er virkelig, virkelig ikke særlig godt. For mange units har hans baner 19 probes tilbage. Og de faldt bare som fluer. Der må vi simpelthen sige, at,
at hans downfall det blev, at han simpelthen ikke fik scoutet det her i tide, og at han ikke fik lavet sin sentries, som kunne forskille det her af, og delay det en smule. Har han simpelthen tre workers, som ihærdigt kæmper om at få bragt de her mineraler tilbage. Han har én probe et eller andet sted, udover herhen. Han har faktisk tre celler, der går løs på midterline på Tomikus' expansion her. For at tage rigtig, rigtig mange units ud, faktisk. Og nu skal vi prøve at se, om de her oracles her, de kan gøre deres værv, selvom der er en sporecrawl, der er en queen. Går altså direkte efter queenen her, ser det ud til Adonimus. Og jeg tror simpelthen, at det var en dum idé. Jeg tror nemlig også, at de sporecrawlers der, de gør altså så meget skade. Han kan lige nå ned ad nakken. Nej, han kunne ikke lige få en enkelt drone, og nu kommer Mothership Corn. Og der er simpelthen ikke noget til at stoppe de her flying units på nuværende tidspunkt i hvert fald. Og Donnymus er helt nede på kun 14 supply lige nu. Han kalder GG'en, og der ser vi altså Tomikus gå videre til finalen. Men rimelig dominerende. Jeg er overbevist, rimelig dominerende 2-0 sejr her.